Så er det 4:15. Det er nok svag sol, og jeg vil ikke gå væk. Og så lærer jeg mig snart 5 timer. Så man må ikke gå ned efter kl. 6. Så jeg længere kigger på forskellige hestevogne. Jeg skal helt klart, jeg skal selvfølgelig have sådan en hestevogn i det der Red Dead Redemption. Så der er sådan, jeg skal have sådan en fragt hestevogn. Men jeg ved jo ikke, om der er inventory. Altså jeg forestiller mig, at sådan en hestevogn, man kunne læse med skin og ting og sådan noget. Man går over og stjæler og sådan noget rundt omkring. Så der er den der min, der er sådan en et spands hestevogn, sådan nogle der, til 2 personer, sådan nogle der. Og så er der med 2. Så jeg vil ikke optage så lang tid, det er mere bare sådan en test. Så der var nogle større heste, og det er svært at spole tilbage, fordi der er meget 5 timer, bare man rykker bare sådan en lille hak tilbage, så kommer man jo næsten 10-20 minutter tilbage eller sådan. Så vi skal lige lidt længere frem ind i den der St. Denis by. Men han ligger bare at køre rundt, han er ikke nogen han ligger at køre rundt 5 timer 41. Så der kommer en mere, den har kun en hest på. Så er der sådan nogle lidt længere frem, den kommer forbi, jeg ved ikke om det er havn eller sådan. Så der er simpelthen trafikprop. Der er sådan en med en hest på der også. Nej, jeg skal have sådan en, enten skal jeg bare sådan en prægevogn. Det er nok bare sådan en klassisk prægevogn, jeg skal have med sådan en prægevogn. Der er altså også sådan en lastvogn. Der er bare sådan noget overbygning på. Nej, en sådan en åben prægevogn, det er sådan en fladvogn, hvor der bare er sådan et metalstativ med sådan noget lærred henover, som bobler lidt ud. Så det er sådan set bare en åben vogn også. Så de havde faktisk allerede helt omkring år 0 og 1900, de havde elbiler og sådan noget, så holder en der. Så det er så for sent. Der har der sådan en lastvogns prægevogn der. Så holder der en, er nu for sent igen, der er sådan en åben en vogn her. Men der kommer en prægevogn lidt længere. Jeg tror det er den, der kommer dernede. Der holder også en her til højre. Her holder der en, så der er sådan en, sådan en lastvogn sagtigt. Hvor jeg kan have ting på, jeg går og stjæler og går på jagt og sådan noget. Så der holder også en der. Der holder sådan en lasthestevogn der til højre. Men det er nok bare sådan en, ligesom der holder der. Det er nok bare sådan en prægevogn, som den der overbygning. De præger, den poser så mere ud af, den går så lige op i siden. Det er sådan set, det er en flad vogn med en overbygning, metal eller en træramme. Sådan en prævogn. Det er sådan en flest, man piller det der, den ramme af, så er jo helt flad. Så det er faktisk sådan form for en vogn som den her til højre, der er bare en overbygning på. Så det er nok sådan en vogn, jeg skal have fat i. Så, og man kan ligge og sove ind i, det ved jeg ikke, så meget kender jeg ikke spillet. Så det er sådan en prægevogn, skal have fat i. Nå, så forestiller man, at man kunne køre rundt og stjæle alt muligt. Man kunne sælge, jeg ved ikke, hvad man kan sælge. Og man kan sælge sække med mel og sådan noget i et købmænd. Og man kan sælge og sådan noget. Og så kunne man jo stjæle korn, sække med korn og alt muligt ting og sager rundt omkring. Og sælge de der general stores. Jeg tror ikke, man kan stjæle heste og sælge dem.
man kan stjæle hest på de der stalle der. Så det vil i hvert fald være en dårlig forretning. Man kan stjæle hesten fra stallen, og så komme tilbage og sælge den, og så bliver ved med at gøre det hele tiden. Så der er masser af videoer. Man kan også vaske guld og sådan noget. Guldmine og sølvmine, eller ikke hvad det er for noget, men jeg har ikke kigget på det så lang tid. Fordi det her video tager enormt lang tid at lave. Nej, det tager ikke enormt lang tid, men jeg bruger meget tid på det. Så jeg er også ved at være træt nu, så kommer jeg ikke til at søge om alt muligt gold. Men så skal jeg jo søge på Red Dead Redemption 2 og så gold, se om jeg finder noget der. Det kan være, at der er noget guldmine. Man kan gå ind i sådan en mine og stå og hakke guld eller sådan noget bag. Man kan også vaske guld i de floder måske. Og det hedder gold panning. Det er sådan en metalpande, sådan en stor en, man vasker guld. En guldvasker. Og det kan være, at der er guldminer. Med sådan nogle miner, man kan gå ind og sådan noget, og stå og hakke med en hak. Noget andet, noget mærkeligt noget. Så må den her sol væk, gå nu væk, den vil ikke gå ned. Så må vente til efter klokken 6.